I opgave 1, 1, 6, skal vi reducere udtrykket a plus b i anden minus 2 gange parentes begyndt b i anden minus ab parentes slut. Og det, vi skal hæve parenteserne. Så jeg starter med den her første led. Der bruger vi kvadratsætningen a plus b i anden er lige med a i anden plus b i anden plus 2ab. Sådan der. Og så her i det andet led, der siger vi så 2 skal ganges ind. 2 gange b i anden giver 2b i anden, og 2 gange ab bliver 2ab. Der står minus her, fordi der også står minus mellem de to led inde i parentesen. Og så ser vi så, hvad vi kan gøre ved det udtryk her. Tredje og femte led er begge to ab'er. Vi får to her, vi fjerner to her, så de går ud med hinanden. Og så kan vi så tælle sammen. B i anden og 2b i anden kan ligge sammen til 3b i anden. Og så får vi så svaret A i anden plus 3B i anden.